Folk tror, at design det er noget med at lave streger og skygger og farver. Det er det ikke. Det drejer sig om, det er at forstå funktionen bag tingene. Når man forstår det, så kan man begynde at udforme tingene med forskellige idéer. Altså, hvad er funktionen her? Funktionen er, at man skulle tage et apparat i hånden. Ikke? Man skal ikke fumle med det. Man skulle tage det i hånden, snakke og lægge det tilbage med sikkerhed. Ikke? Det er funktionen. Man skal tage med venstre hånd, fordi man skal bruge den højre. I den der skålende, hvad er funktionen? Ja, det er jo, at nogen skal røre i noget. Nogen vil gerne have, man rører i noget. Og så siger man, hvad er funktionen i at røre i noget? Det er noget med, at man skal have, hånden skal være fri, man skal kunne holde det, og man skal kunne se sig omkring, mens man gør det. Når alt det er forstået ind i hovedet, så kan man begynde at diskutere det. Så kan man begynde at diskutere på sig selv om formen og udviklingen af tingene og detaljerne. Og så bygger man derfra, bygger man efter funktionen på brugen, så kan man bygge tingene op. Og så kan man lave en idé eller en idémasse, der er forståelig for andre. Så andre folk, der siger, nå ja, jamen det er da en god idé. Hvorfor har jeg ikke fundet på det? Den her fyr her, det er også funktion. Det er en funktion, vi alle sammen kender fra regnestokker. Sådan noget som det her for eksempel. Det er en kendt funktion, den har været brugt i mange hundrede år. Nej, mange år i hvert fald. Og den funktion, som vi alle sammen er kendt med, den kan man omsætte til at indstille på skalaen her. Man indstiller, man trykker. Det er funktioner, man forstår hele tiden. Det er tankefunktioner, der bliver omsat til brug og æstetik. Når man kigger tilbage og ser lidt på radiobranchen, så vil man sige, at udviklingen i hele radiobranchen var den samme. De lavede alle sammen det samme på den samme måde. De lavede forskellige træsorter. De udfræste nogle huller i kassen på forskellige måder. Men i princippet var det samme. I 1962-60'erne på starten, så kom transistoren ind. Og transistoren gjorde mulighed for, at man kunne lave mindre kasser. Det gjorde de alle sammen også. De lavede mindre kasser. BO lavede nogle pæne kasser, men det var stadigvæk kasser, der havde samme størrelse som alle mulige andre kasser. Hvis ikke nogen havde gjort noget i 60'erne, så ville BO have fortsat ligesom alle de andre, og ville have lukket butikken i 60'erne eller 70'erne. Det vil sige, at der skulle ske noget helt andet noget. De skulle have en nøgle til at lukke den fremtid op, som der var derinde. Og den nøgle, den hed nye idéer, nye funktioner, nye forståelse af materialer osv. Omsat til produkter, til radioer, til grammofoner og lignende. En helt anden slags sprog, så man klart og tydeligt kunne skille sig ud fra de andre produkter. Jamen, historien ved den her apparat er egentlig meget spændende, for den begynder med, at firmaet er, som firmaet har været 100 gange før, i vanskeligheder. Fordi spørgsmålet er, hvad skal vi lave? Hvad nu? Hvad er det næste produkt, vi skal lave? Og den gruppe, jeg arbejdede sammen med, hvor Kjeld Harder var med, de sad og spekulerede på, at vi skal lave noget til noget, man kaldte sækkestolefolket. Vi må lave noget billigt, noget som sækkestole. Billigt! Det tænkte de, sagde det BO. Grav alvorligt. Vi må lave noget billigt. Der var fyldt med japanske produkter, alle mulige slags og alle mulige tårne og billige og hurtige og alle mulige ting. Hvordan skal vi komme til folk, så de forstår, at her kommer noget, der er ud for konkurrence? Det bliver nødvendigt for BO's overlevelse, at vi laver en profil, som ikke er genkendelig i produktet, men selvfølgelig er genkendelig i atmosfæren omkring produktet, lugten af produktet, så man på 5-10 minutters afstand kan se, det er nok en BO, den der. Så kommer man tættere på, så kigger man på den. Nej, nu har de gjort det igen, noget helt andet.
Så piller de ved den, og så siger de, nej, er de begejstrede for den, nej. Og så pludselig kommer et gaverne, som man giver kunden. Man giver kunden en gave. Folk elsker gaver. Så man giver kunden en gave, og så lukker man det her låg op. Og så siger de, nej, alt det der skramler, det er gemt der. Så konstruerer jeg låget sådan, så man så, at det bevæger sig ganske langsomt ned. Og det er eksklusivt. Kan man få en almindelig radio med noget så eksklusivt som en låg, der langsomt lukker ned? I sig selv er det jo noget, man siger, jeg vil have sådan en. Det begejstrer mig. Jeg bliver glad for den, når jeg kommer hjem. Når jeg kommer ind ad døren, så vil jeg kigge sig, der står den. Det er den, jeg har købt. Så lukker man låget op. Så piller man den og ser, hvad der sker. Jamen, det er magi. Det er da jeg præsenterede den for Harder og de andre folk i direktionen. Så var jeg jo meget nervøs for, det er jo anderledes. Det er jo noget andet. Og jeg bar den ind og stillede op på bordet. Og det var Olof Grue, en dejlig mand, Olof Grue, var direktør, han kiggede på den selv. Jamen, det må du forklare. Hvad er det? Så kom vi med en eller anden røverhistorie om, at det har en vinkel på så mange grader, og Deutsche Industrieform har på så mange grader, og så er det simpelthen sludder. Nå. Det betyder ikke noget. Det drejer sig om det. Er det det, jeg vil have? Jeg behøver ikke argumentere for noget som helst. Han fik lov til at lege med låget. Han fik lov til at trykke. Så sagde han, den laver vi. Jeg var ikke i tvivl. Så lavede de den, og det blev B.O.'s største succes nogensinde. B.O.'s kamp for at eksistere, det er baggrunden for den her grammofon. Ligesom det er baggrunden for 1900. Lav noget, der er gennemslagskraft, som er anderledes, og som umiddelbart kan forstås, uden man skal demonstrere for meget. Før vi havde lavet den her, så lavede man forslag til en grammofon med en meget lang arm, for det var meget potent, men lang en, det er det jo stadigvæk. Men så kom det frem til, at man skulle afspille den. Man skal have noget at snakke om. Det skal være motiver for det, man laver. Det er stadig det, der en gang til. Hvad kan man sige, hvad kan man gøre for at fortælle folk noget nyt, noget anderledes? Så kom teknikken frem og sagde, vi laver en grammofon, og man kan afspille selve pladen parallelt, som den er som den er skåret. Så nogle fyre her, de bliver skåret på den måde, at man kører en parallel arm ind og skærer selve masterpladen. Så det var indlysende at sige, jamen kan vi ikke prøve at lave en noget lignende? Så kom vi frem til denne her. Så fik vi lavet en arm som denne her, som pick-up-arm. Og det så lidt fattigt ud. Sådan en tynd, en arm med en lille pick-up for enden, der går op og ned. Der er ikke noget, det er ikke potent. Så derfor faldt jeg på, vi må have to arme. Vi må have en arm, der selvfølgelig fungerer som perfekt afspilling af selve grammofonen. Og så må vi en arm, der læser, om det er en lille plade, der havde man dengang, eller en stor plade. Så lavede vi to arme. Jeg var inde på, at man skulle have tre arme. Tre, det var meget. To er godt. Så lavede vi to arme. Og det vil sige, når vi kommer ud og skal konkurrere med alle de andre grammofoner på markedet, så i blik kan man sige, nej, hvad er nu det for noget? To arme, hvad er det? Hvorfor er der to arme på? Der er to arme på, fordi når der kommer pladen på, og den kører ind, så kigger den ned på pladen, kigger den på tallerkenen her, om at der er en plade. Og hvis der er en plade, så sænker den pick-up'en ned til afspillingen. Hvis der ikke er nogen plade, så kører den længere ind, så ser den, at det er en lille plade, så sænker den først herinde, og så får du afspillingen der. Og det er jo en god historie at fortælle. Det er selvfølgelig, man kan sige, det er det nødvendigt. Ja, det er nødvendigt. Det er en simpel grund, at det hedder attention, opmærksomhed. Se nu, vi er kommet med noget nyt, der gør noget andet, og vi skal have masse penge for det. Og så
gik vi nu og spurgte på danske marked, kan man sælge sådan en, der var tre gange så dyr som alle andre gramofoner. Danske marked sagde, ja, den er altså virkelig smart, den er nok god. Ja, yeah. Altså vores bedste gæt er, man kan nok sælge 15 i Danmark. 15? Vi har brug for 50.000. Så gik de ud i verden og spurgte ud den store verden, for det vil vi aldrig se det før. Vi kan ikke bedømme det, for vi kan ikke tage slå op i en tabel og sige, gramofoner flade, parallelført, de eksisterer ikke. Så det der med, hvad kan vi sælge? Og de kom frem til, at man kunne nok sælge 200. Så stod vi med et tal på 250. Det kan man ikke bruge sådan noget, for det kan man ikke starte en produktion på. Og så kom den frem på markedet, og folk kom jo og sagde, hvad er nu det? Og lukker op, og nej, og hvor er det spændende, det er jo vidunderlige gaver igen. Det er en dimension, vi ikke har haft før. Og salget steg. Pst. I øvrigt kan man sige det om den her gramofon. Det er produkt, at det kom på Modern Museum of Art i Amerika, og det blev anerkendt i det internationale blade, som på det tidspunkt verdens bedste industriprodukt. Det var vi stolte over. Jeg var fandme stolt. Alle var jo stolte på i år. Vi har lavet verdens bedste industriprodukt. Det er jo nærmest at få Nobelprisen i design. At få Momark til at komme til Danmark og pege på, den vil vi gerne have. Vi vil gerne have det. Og det er jo det kan ikke blive bedre, det kan ikke blive større, end at du får en separat udstilling på Modern Museum of Art, og det bliver den største udstilling af en enkelt person nogensinde på det tidspunkt. Så får jeg, og det du taler om, en personlig skulderklap, ja, absolut. Jeg får så præsikant stemplet af at være the designer of the year i USA. Så kan det ikke komme længere. Helt sikkert. Kom over til Amerika og blive designer af USA. Det var lige den ting, som B&O absolut, og jeg absolut, havde brug for. Og det er den bølge, der startede med de produkter, vi lavede der, som de lever af i mange, mange år. Og gør det sådan set mere eller mindre endnu. Min filosofi er, at det er sådan nogle pæne folk på B&O. Søde, dejlige mennesker, der bor i et lille område, en lille by langt Fandenivold op i Jylland. Og de er så søde, at det der med at sige nej, det er næsten ukendt. Det gør man ikke, så er man ikke pæn mand. Så derfor sagde de ja. Så der kommer mine idéer og mine tanker, fordi det er nogle søde, pæne mennesker, men der ikke der sagde nej. Og derfor fik jeg lov til at rode med alle de her mange ting og udvikle dem til et bredt materiale, som lavede dem overlevelsesværdige.